Vil de virkelig have, at det skal være sådan her? Idéerne er der, men vi skal bare lige forme det. Det er det, der hedder formgivningsfase. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. More than power. Rosa, vil du fortælle lidt om det? Ja. Lige nu er vi ved at lave vores planche, og vi er ved at sætte det sidste tryk. Og til det der skal vi have vores styr, som der skal kunne rulles op, den trækkes op, og så skal vi så kunne se de her beskrivelser. Vores fokus er kraftigt nedbør, og vi har fundet nogle tal, der viser, at i 2050 der forventes den gennemsnitlige kraftigste nedbør på en dag at stige med 7%, og i 2100 forventes der at stige med 23%. De her kraftige skybrud og det kraftige nedbør, det vil påvirke bymiljøerne, og især Aarhus Midtby er udsat, fordi det er lavt liggende bebyggede områder, som for eksempel Europaplads, Immervad, Vestre Allé, Thorvaldsensgade og helt ud til Ringgaden er faktisk meget udsat i fremtiden. Men hvem er det egentlig, det går ud over med alt det her vand? Og det har vi kigget lidt på, og vi har fundet ud af, at områder i Aarhus, som Frida sagde tidligere, der vil blive ramt, det er Thorvaldsensgade, Immervad og Europaplads. Og derudfra har vi så valgt at lægge vægt på Europaplads. Og her har vi lavet 2 problemstillinger med 2 personer. Og et af problemerne med de her oversvømmelser, det er, at det vil gå ud over trafikken. Og specielt på Europaplads, som er et meget trafikeret område, vil blive hårdt ramt. Men vi har altså opstillet 2 personer, og den første person, det er en mand, som er studerende, som cykler i skole hver dag. Og ved de her store skybrud, der har han ingen mulighed for at kunne cykle. Og han har ikke andre muligheder end sin cykel til at komme frem og tilbage, så derfor så er det mega sur for ham, når han ikke kan komme ud af døren på grund af de her skybrud. Og vores anden, det er en kvinde, som har sin egen CD-butik. Og hun har altså oplevet ved nogle af de her store skybrud tidligere, at hun har oplevet, at de her skybrud, de har gået ud over hendes butik, og de har ødelagt hendes pladerum, hvor hun har holdt sine plader under opbevaring. Så hun vil gerne kunne finde en eller anden løsning, som gør det nemmere for hende, eller som sikrer, at hendes plader ikke bliver våde. Jamen, det her det er vores produkt, eller i hvert fald en konstruktion af, hvordan det kunne være. Det er nok meget en prototyp det her, men det fungerer på den her måde, at vi har overfladen her, hvor der er nogle filterhuller, hvor at vandet kan så falde ned herpå og sive ned i flisen. Og nede i flisen her er den så hul. Og flisen fungerer så på den måde, at den kan jo ikke noget alene, men den kommer så til at være supplement til for eksempel fliser, der er på fortovet og sådan noget, så du lægger så fliser ned, bum bum bum, så de ligger i forlængelse af hinanden. Så når vandet falder ned, så er der egentlig et underlag hernede under, hvor vandet det kan flyde afsted, og og egentlig en energibesparende måde at få en masse vand afsted. Lidt som et supplement til kloakkerne. Der hvor vandet så kan løbe hen, når vi har de her sten her, det er altså vandet vil jo løbe derhen, hvor at tyngdekraften ligesom bærer det hen af. Fra Europaplads, der kan man jo udlede vandet ud i havet. Det er jo en løsning på, hvordan du kan få rigtig meget vand væk, uden at det så er et problem efterfølgende. Et andet sted, det kunne løbe hen, det var, at man kunne lede det ned i en stor tank. Så hvis vi har her, at det løber ned her, så vil det jo ende ned i en dal. Så ligger det hernede. Så hvis man har en stor tank ned, hvor det så kunne ligge i, og derfra kunne det så blive pumpet væk. Et andet kunne være, at det kunne løbe ned og blive en forlængelse af kloakken egentlig.
Så du har en masse vand, der løber afsted, og så på et tidspunkt vil det egentlig gå ind, og så gå ned og blive en del af kloaksystemet. Det er de 3 løsninger, der er på, hvad man så kan gøre med vandet, når det flyder afsted. Og hvilke forudsætninger er der? Jo, for at vores flisning overhovedet er relevant, skal der selvfølgelig være de her store skybrud, som vi ifølge data og prognoser regner med kommer. Og det er oversvømninger, som der tidligere er set blandt andet i Lystrup. Danmarks udfordring.